DAI MTB er taget på skovhuggeren i dag, hvor vi blandt andet skal snakke med formanden Morten Jacobsen E., og vi har sat ham i stævne for at høre lidt om sporets fremtid, sporets historie, og så skal vi selvfølgelig også snakke lidt med nogle af sporbyggerne herude. Har du lyst til at se mere om skovhuggeren, så følg med på vores videopodcast, hvor vi tager en tur rundt på rødt og blåt spor, og hvor du blandt andet kan høre historien bag sporet med Morten Jacobsen E. Olsen hen og hiver mig i ærmen og siger, prøv lige at se her, han sidder på sit drengeværelse og tegner de her features og spurgte, det her det kunne jeg godt tænke mig at lave. Og så siger jeg, det er fedt, du samler bare et hold, sådan en spurgt af det, så laver de det der. Der er rigtig mange broer. Jeg ved ikke, der var nogen, der spurgte, hvor mange vi havde. Jeg ved ikke, hvor mange vi har, men det vi har besluttet fra starten af, det var, at hver bro skulle være en oplevelse. Det skulle ikke bare være en passage af et vandløb. Ord Idrætsskole, de var herude med et hold elever, og så sagde de, at vi ville køre ned igennem her, og på det tidspunkt jeg tænkte, at det kan slet ikke lade sig gøre. Men det er faktisk blevet en rigtig sjov, sort sektion, som udfordrer nogen, og vi slutter med en smal bro. Den her sektion, som hedder Yggdrasil, ligger i en del af skoven, som vi lidt prætentiøst kalder sydkløften. Jeg har lægget et egetræ og lagt ud her, som kan kombineres på 10 forskellige måder, og så alle sammen ender op i træet her, som man skal flette ind på. Der er mange, der ligger og kører rundt her for at øve forskellige tekniske elementer. Her i sydkløften. Der har vi bygget en kæmpe rockgarden, som er vanskelig med forskellige linjer. Men man kan vælge den fra og køre en nem linje udenom de svære, hvor det kan man overalt. Her der er vi jo så på to af de nye sorte eller nærmere røde nedkørsler. Parallelt med, der har vi det gamle blå flowstykke, som alle kan køre. Lækkert, lækkert nedkørsel. Tanken bag det her, det har jo været at lave noget mere udfordrende for folk, der gerne vil køre noget mere enduro. Det er delt op i to linjer, hvor vi har en mere slope-style, nærmest park-nedkørsel. Og så på den anden her, der har vi en mere enduro med masser af rødder og tekniske udfordringer. Sten og sådan noget, så man bliver virkelig udfordret på de her. Især i høj fart.
god sportdag, det er de mennesker, der kommer her, og det mad, vi får. Vi får rigtig god mad herude. Kommer herude, når der skal bygges, og med til at arrangere, hvad skal man sige, sporbyggedagen herude. Morten, han kommer og spørger, om der er nogen, der har nogle idéer til, hvad der skal laves. I dag er vi ude på det blå spor og opfriske nogle berms. De blev noget slidt. Det sporbyggelag, vi har, de er utrolig flink. Jeg følte mig virkelig velkommen. Der er rigtig meget socialt herude. Altså, jeg vil sige, der er lige så meget socialt, som der er lige så meget at bygge spor herude. Vi må næsten lave alt ved herude. Jeg har været siden starten for næsten 5 år siden. Jeg så, at der skulle bygges noget herude, og så tænkte jeg, at det vil jeg sgu gerne være en del af. Og gik i gang med at lave nogle linjer og nogle spor. Glæde der er ved at efterfølgende komme ud og køre på sporet. Glæde sig over det, man har lavet, eller det, man har været med til at lave. Jeg går jævnligt rundt, og så tænkte jeg, det der dræn, jeg lavede dengang, det holder stadigvæk, selvom det er 10 år siden. Ikke? Og den der glæde ved at gå og lave det, det tror jeg, de fleste vil synes er sjovt. Hvad er en god spordag så? Det er den mad, vi får til middag. Den er berømt. Skovhuggeren er et 17 km langt mountainbikespor. Der er 6 km blot spor, som kan køres af familie og urutineret. Og så er der en masse andet rødt og sort spændende. Vi har lavet en film her, hvor vi har taget en masse klip på det mest tekniske og det sjove for de mere avancerede, fordi det er det sjoveste at se på. Men hvis man følger de blå pile rundt, så er der altså 6 km, hvor alle kan køre og have det sjovt med flow og ingen rød og ingen sten. Har du lyst til at se mere fra sporet her? Så kig med i vores videopodcast, hvor vi kører hele sporet rundt, samtidig med at du kan høre hele historien bag om sporet. I øvrigt, husk at følge os på vores Facebook-side og hjemmeside, DRIMTB.